kende dit hold, og hvis jeg nu, som i dette tilfælde, er en tysker, en tysk kampvogn, så skal jeg huske på, at jeg ikke skal skyde på andre tyske kampvogne. Så det stiller altså nogle krav til ens kampvognskendskab. Og jeg mener, jeg er mod russiske kampvogne, så jeg skal kun skyde på russiske kampvogne. Der er noget helt specielt over at spille det her spil på simulator mode. Det er uhyre svært. Meget sværere end alle de andre modes. Men det er også bare rigtig, rigtig realistisk. Og jeg kan faktisk rigtig godt lide det, selvom at jeg tit har lidt svært ved det. Fordi det gør bare spillet meget mere realistisk. Og det kan jeg godt lide. Og man kan jo også gå ind i den her vinkel, som egentlig er driver view. Det der lille kiggehul, som føreren nu sidder og kigger ud. Man kan ikke skyde i den her position, men man kan meget nemt sidde og se, hvor altså sådan, terrænet. Og det er lidt nemmere, hvis du skal køre i sådan et lidt barst terræn, så du lige sådan fornemme, hvordan det hele bugter sig. Men du kan som sagt ikke skyde derfra, så jeg hopper meget galant ud af denne her. Vi passer lige på vores venstre her, der plejer som regel lige at... Som I sikkert også har set i nogle af mine andre film, dukke nogen op herovre. Jeg vil helst ikke... Bare for en ny orden, god ordens skyld her, jeg vil helst ikke rushe alt for meget. Hold da kæft, hvad sker der nu her? Der er selvfølgelig også fly med, og de spiller også i simulator mode. Jeg kører godt nok ikke heroppe, hvis begge mine kammerater er døde. Det er de ikke. Eller hvad? Nej. Shit. Shit, shit, shit. Han er tysker, så han er vel med mig. Kan man da kun formode. Hvis han ikke er, så bliver meget forvirret. Nå, så vi kører op og forstærker ham her. Det giver den et meget mere realistisk feel, det her med, at du ikke kan se fjenden poppe op på minimap, og du kan ikke se fjenden poppe op sådan med rød eller orange farve. Det giver jeg rigtig godt kan lide, og det gør bare, at man er meget mere fokuseret, når man ligger her og kører rundt. Nu kan vi se, at han står og skyder på nogen her. Lige der, så nu skal jeg jo nok lige prøve at fokusere her. Jeg kan godt lige load nogle af de her. Han kan godt gøre skade på mig, ham der, så det vil ikke være så rart. Jeg ved ikke, om han er i live. Det er han nok stadig. Se der. Troubles. Åh, oh, crap, mand. Hjælp mig. Hjælp mig for helvede. Heldigvis har man to respawns. Der. Så vi kan jo kun prøve igen. Jeg ved ikke engang, om jeg fik ham der. Det tror jeg ikke engang, jeg gjorde. Nå, men vi prøver frisk og frejde igen. Fik jeg ham overhovedet? Nej. Intet. Denada. Denied. Det er lidt ærgerligt. Men det der med at holde fokus, og når man er inde i det her sigtekorn, kan man meget let miste... fokus, fordi man bliver så fokuseret. Jeg gør i hvert fald. Jeg prøver at køre en ny vej nu. Hold op. Lidt farligere vej, men vi kan jo prøve. Man kan også gå ind i de her kikkert. Commander kikkerten. Der kan du heller ikke skyde, men du kan indstille din kanon ved at venstre klikke. Og du får et lidt bedre udsyn, end du gør igennem det almindelige kikkertsigte. Det eneste er bare, at man skal sådan klikke lidt rundt selvfølgelig, ikke? Se, der sker der et eller andet her. Og der kunne jeg så for eksempel ikke se, om det var en af mine, eller... Ej, det er et dumt sted at holde. Åh, nu kommer der noget her. Og det er for sent. Jump.
Ja, men ikke godt nok. Der kommer sgu også en der. Vi er lidt i en pickle. Det var jo min ven for pokker, mand. Se, der tænkte jeg mig overhovedet ikke om. Det var jo totalt fail. Jeg har lige skudt på en tysk kampvogn. Det jeg mener, folk. Hold fokus, når jeg spiller sådan her. Nu er det sikkert ham, der skyder på mig. Nej, det er det ikke engang. Kunne det være dejligt, hvis jeg lige kunne flække ham her, inden han flækkede mig. Did he die? Not yet. Jeg holder ikke i en vildt god position til at dræbe ham her. Så prøve. Den der er meget god. Vi kan lige prøve at se. Nu skal han bare ikke lige kunne fyre et eller andet af. Så kan han flække mig rimelig godt og grundigt. Jeg har altid en hat til det her. I guess he died. Nå, det var da meget godt. Et kill. With the beast of a stoop. Er det min kammerat? Ja, det er en AI-kammerat, der kommer der. Tysk kampvogn. Jepsi, vi fortsætter ned ad vejen, selvom det er et godt bog. Det var også godt, hvad vi lige skulle støtte med vores kammerat hernede. Det gør det sgu. Hvis vi men slutter, så fortsætter jeg en del 2. Med mindre der kun er meget, meget lidt tilbage. Lidt tid tilbage. Hvorfor sagde jeg? Hvad er det her? Hvad er det her? Det er også en tysker. It is also a German. No worries, no worries. Where to go? I don't want to go down there. I want to stay alive. Det er vores capture point, de går efter her. Jeg tror, jeg vil prøve at køre ned til mine kammerater. Og nu skal lige passe, der kommer en bag dem. Meget god idé, som regel, lige at følges med nogen i det her, fordi... man kan som sagt heller ikke se sine kammerater på... på minimappen, så hvis man endelig ser nogen, så er det bare med at holde sig til. Så man ikke lige pludselig er alene på slagmarken. Især når du er en tankdestroyer, så er det meget rart at at have nogle almindelige kampvogne med sig. Så man ikke ligger og kører fuldstændig alene her. Man har jo ikke den samme mulighed for at manøvrere. Er der noget hernede? Hvad er det der? Og på bakken? Er det et lortested, jeg holder? Måske vi skulle køre herop. Se hvad der foregår. Vi kører herop. German tank, German tank. No worries, no worries. Men altså, det her bakkekørsel. Ikke altid det bedste. Når man flyver fly, så er det altid godt at have en højdefordel. Ikke så meget, føler jeg, i kampvognen, da de tit kan skyde i det, der hedder underglazes, de nedre dele på kampvognen, som til dels er ret sårbare. Hvorfor klumper vi så meget her? Det er ikke godt. We are clumping! I will go over here. Hide in the grass. Prøv at få et overblik. Ikke meget, man kan se med de her. Men lidt kan man. Dårlig sted. Dårlig sted. Det ved, om jeg er inde i den der capture, det er jeg garanteret ikke. Så jeg får ikke engang point for det. But guys, we cannot clump this much. We cannot do it. It is bad for the tactics. Virkeligheden er der jo faktisk nogen, der skal lige
bare rykke lidt op her. Ja, se, og det er jo for mig, og det er jo rigtig fedt, synes jeg selv. Var det ham der? Where the fuck did that guy come from? Det er meget godt sted lige her, hvis jeg ikke var... Oh, he ain't got that good, this guy here. Men... Jeg ved, hvor de skyder ham. Man kunne jo håbe på, at der kom en eller anden kørende her forbi, og man så lige lå hernede i den her grøft. Man kunne forestille sig, at det var sådan her en stuk, blev brugt i virkeligheden, ikke? Til at... Er der noget herovre, eller hvad? Jeg vil kaste noget artilleri. Altså, de kan jo starte derop og derhen, så... Der må der komme et eller andet på et tidspunkt. Can somebody please get rid of these trees, please? I cannot see shit. Se, så bliver jeg utålmodig. Nu er jeg utålmodig, og så begynder jeg at køre ud. Og den der, sgu. Næh. Han er sgu da også en... Han er sgu da også en tysker. Ja. Udover det, så var det en stuk med... en amerikansk flag. Not something you see every day. Vi vandt, sgu. Sådan. Fire! Salute! Et kill. Udmærket. Men det var Simulator Battles. Meget sjovt. Man skulle til at prøve det, hvis man spiller spillet. Det er en helt ny udfordring, man står overfor. Og det giver bare den her realisme. Jeg er helt pjattet med det. Men man skal være meget mere varsom. Og endnu mere end hvad jeg er. Altså ikke engang fordi jeg er særlig varsom. Men det skal man altså være. Det eneste er, at man opfylder de her krav. Så kan man egentlig komme ind og spille, ikke? Men en fed detalje, de har lavet her i spillet. Jeg er rigtig glad for, at de har lavet det. Det andet er helt vildt fint, men det her, det giver bare det der ekstra, som War Thunder nu kan, ikke? Tak fordi I kiggede med. Vi ses en anden gang. Skriv, hvis I har lyst. Det kan være alt. Bare hold en super tone. Hej!